Hej alle sammen, i dag vil jeg vise, hvordan man laver en ventilationsrens. Følg med. Inden vi går i gang med selve rensen, sørger for at udstyret det er monteret korrekt, og så er vi klar. Det første jeg gør, det er at inspicere huset, efter at se om der er snavs og skidt rundt om ventilationsskakten. Og det kan vi så se, at det er der her. Og som I kan se, så er der rigtig meget snavs. Og så inspicerer vi også lige op i skakten og ser. Der kan vi se, at der er relativt meget snavs. Næste step, det er at vi blokerer alle udtagene. Således. Og her bruger jeg en roterende børste til at fjerne alle snavset i skakten. Nu har vi renset det ene udtag, og vi gentager processen i resten af huset. Det tager typisk 1-2 timer at rense et helt ventilationsanlæg.